Velkommen til min første Screencast Videomagic optagelse. Screencast Videomagic er et software til at kunne optage sin desktop, hvad der sker på den. Eller hvis du vil have præsentationer, kan den også vise dem. Den viser også, eller det er valgfrit, om du vil have en lille optagelse af dig selv over i hjørnet, eller hvorhen placeret på skærmen du vil, sådan så selve den studerende kan følge både dig, men også din præsentation. Det har en enorm god virkning, at der er en person over i hjørnet, fordi når du bare hører en stemme lave en præsentation, så kan man godt blive træt. Personligt så synes jeg, at når personen er der, så er jeg en lille smule mere udholdende, når jeg lærer mere eller forstår mere af hvad der sker. Screencast Videomagic er enten gratis, eller du kan betale for det. Hvis man går ind på Screencast Videomagics hjemmeside, så viser den hvilken fordele eller hvad du kan få, når du er gratis, og hvad du ikke kan få. Inden vi går ind på den hjemmeside, så kan I jo se, når jeg bevæger min mus, så kan I tydeligt se det. Der kommer en lille ring rundt om. Så hvis jeg for eksempel vil ind på Screencast Videomagics hjemmeside, så åbner jeg min browser. Og nu, helt automatisk, er jeg kommet ind på den. Se, det her det er Screencast Videomagics main page. Og når man ser på det, så er der en free version og den her pro version. Med pro-versionen får du nogle større redigeringsmuligheder, som for eksempel at sætte screenshots ind samtidig med, og en bedre redigering. Fordi redigering er en lille smule svær. Jeg kan optage, og jeg kan spole tilbage, og jeg kan optage oven igen, men det er sådan cirka det. Screencast Videomagic kan blive uploadet enten til hjemmesiden Screencast Videomagic, eller til YouTube. Når man uploader til YouTube, så gør man det enten skjult, privat eller offentligt. Jeg har ikke fundet ud af endnu, hvad jeg gør med de her optagelser, om det bliver min egen bruger. Man skal nemlig lave en kanal, og det vil sige, at man skal have en brugerprofil. En brugerprofil, det får man enten via YouTube, eller man har en Gmail-account. Og via den skal man så oprette sin egen kanal, og så kan man lægge film ind der. Det jeg ikke ved, det er, om vores skole skulle have en fælles en, hvor vi alle undervisere kunne lægge op, når vi har noget. Jeg vil bruge det som et redskab til enten, at de studerende skal se den her, inden de kommer til undervisning, eller så bruge det som en del af undervisningen. Jeg har den erfaring, at mange af mine studerende er ikke så villige til at læse. Så det her kunne være en metode for dem at blive interesseret i det, eller generelt være den indgangsvinkel, der er til selve undervisningen. Det skal dog siges, at jeg vil ikke bruge det her som, at jeg fortæller det, optager det, men så når det kommer til undervisning, så er det det samme, jeg siger. Det er enten det ene eller det andet. Enten er det en forberedelse, eller så er det selvstudie. Det passer ikke, at man kun kan uploade det på Screenshot Videomagics hjemmeside og på YouTube. Man kan også downloade den på sin egen computer og have den som ganske almindelig videofil. Så hvis man skulle lave et eksempel, eller jeg skulle vise et eksempel på, hvordan man kunne bruge det, så kunne jeg gå ind på min Prezi-account. Det kunne også godt være PowerPoint. Men jeg viser en Prezi, grundet at det er nok den første rigtige Screencast Videomagic, jeg vil lave. Så I kan jo se lige så tydeligt, at nu er jeg inde på en Prezi, og den her handler om arbejdsmiljø, safety and health at sea. What is a good safety organization consisting of? Og det her kunne lige så godt blive lavet som en selvstudiepræsentation, som være noget, man præsenterer i selve klassen. Det som er elementet, det er jo, eller det manglende element, det er jo, at jeg ved ikke, om der kommer nogle spørgsmål, og hvordan får jeg besvaret de spørgsmål? Hvordan kan vi gøre det mere aktivt? Det billede dernede, det gør det virkelig aktivt, men jeg kan jo stadigvæk ikke modtage spørgsmål på samme måde. Så jeg tror, det handler om, at der kommer flere assignments, tilbagemeldinger. Det kunne jo være som en Screencast Videomagic optagelse, hvor de har tænkt over, lavet en lille opgave, lavet en præsentation,
som de så besvarer på den måde. 5 minutter om et eller andet emne. Når jeg så trykker her på mit keyboard, så går jeg jo i gang med min præsentation. Se, hvis jeg havde den udvidet, kunne jeg lave pile og tegne uden på min præsi. Det kan jeg ikke, fordi jeg jo har gratis version. Det vil sige, at jeg skal pege, hvis der er noget. Men det er jo aktivt, det er nemt, og der er en flydende overgang i præsentationen. Så når jeg taler, og når selve billederne de bevæger sig, eller kan man sige slidesene de ændrer sig, så er der en god fokus fra de studerende side af. De kigger på mig nede i hjørnet, og de kigger også på præsentationen. Så jo mere jeg taler om selve præsentationen, og ikke taler direkte til de studerende, så fokuserer de der. Men når den bliver lidt lang, I kan se, nu går jeg lige tilbage. Det her, det er en hel sektion i en bestemt bog, og det er cirka 30 sider, som jeg skal gennemgå af undervisning. Det kan tage, jeg vil skyde på, at det tager 30 minutter at gennemgå det hele. Det gør jeg selvfølgelig ikke for jer, men det er bare for at vise, hvor simpelt det er. 1. At optage, 2. At lave en præsentation i Screencast Video Magic. Tak for jeres interesse. Som begynderfejl har jeg jo kommet til at kalde det noget forkert. Det hedder jo ikke Screencast Video Magic, det hedder Screencast-O-Magic. Jeg håber, I kan se og høre forskel. Det er et godt software. Jeg håber virkelig, at I andre også vil bruge det.